I 1900 et eller andet, der har levet en rigtig vampyr, der er rigtig god til at slås. Når han har dræbt en, og så tager han hovedet af dem, og så hænger det ud i skoven, så han kan kigge på dem. Der var sådan et Dracula-billede, da vi var på vej ind. Jeg tror, han også brugte blodet til sin morgenmad. Og så da man kiggede ned, så lige pludselig der kom en lyd, så skynder man sig bare at trække sig tilbage, fordi at man er bange for, at der sker et eller andet eller et eller andet. Det var også klamt, at han havde det sorte, og han mistede sin næse. Det var noget af det, vi oplevede. Hvad med dig? Der er mange oplevelser på det levende slot. Håber vi ses på Egeskov.